Hejsa, her der skal vi se, hvordan en patron til et jagtgevær er bygget op. Nede for enden, der har vi finghætten. Her har vi randen og messingkappen. Inde i selve kappen, der ligger krudtet, som er bladkrudt. Vi har en haglskål, som er den, der samler havlene og følger dem med ud. Vi har det røde hylster. Har vi alle havlene, som i det her tilfælde er syverhavl. Og så har vi en stjernelukning på patronen. Det kan også være en slutskive, hvor den så er flad.